alle sammen, og velkommen til Råsport og Snakker. I dag der vil jeg snakke om, hvordan jeg egentlig brækkede min fod. Det startede en onsdag formiddag, hvor jeg blev ringet op af min bror og spørger, om jeg vil med ind på hans arbejdsplads og spille noget firmafodbold. Jeg tænker, jo, jeg har lige fået nye fodboldstøvler, så jeg tænker, de skal prøves. Så hvorfor ikke? Jeg tager så med min kæreste derind til Høje Taastrup, hvor alle kan ligge. Og det er en meget sjov ting, at det er jo bare noget hyggefodbold, så jeg kan vel brillere og hygge mig lidt. Så dagen ligger sådan set fint ud, og vi spiller noget gruppespil, og vi går videre og spiller kvart- og kvartfinaler og semifinaler, og vi vinder der. Og det er sindssygt hyggeligt. Jeg har gået og snakket med min bror om at jeg skulle være klar til sæsonen, fordi jeg var startet som markspiller. Jeg gad ikke være målmand mere, så nu skulle jeg bare være klar på sæsonen i år. Så ja, men vi starter så ud i finalen, og jeg tænker, det andet hold, det havde ikke set prangende ud, så hvorfor ikke hyggefinte lidt, eller lige lave nogle fede tricks, selvom jeg ikke er den store driblemager, eller tekniker, eller hvad man siger. Ja, at bolden bliver spillet op til mig, og jeg tænker, jeg vil lade den gå imellem benene, fordi jeg tænker, at forsvarsspilleren han er ikke klar på, at jeg lader den gå imellem mine ben. Så jeg drejer i kroppen, og min højre fod står så fast i græsset. Og forsvarsspilleren han tænker så bare, jamen jeg laver en hjernedød tackling og hammer igennem. Så han rammer min højre fod med al sin kropsvægt, og eftersom at den står fast i græsset, så siger du knæk. Og det gjorde det i hvert fald. Jeg kunne høre det ind i mig selv. Jeg kunne i hvert fald høre det rimelig kraftigt. Og det kunne sidelinjen sådan set også. Der var nogen, der sad sådan her, og nogen sad sådan her, fordi de vidste ikke, hvordan det så ud. Men de kunne i hvert fald høre, at min fod den brækkede. Så det var jo rigtig ulækkert. Men jeg skreg af smerte, og jeg kunne godt mærke, at det her, det var ikke normalt. Jeg var jo ikke sikker. Det kunne godt være, jo selvfølgelig hørte jeg jo, at det brækkede, men jeg var jo stadig ikke sikker. Det kunne bare være et eller andet støvler, der ham sammen. Jeg ved det ikke. Jeg kunne i hvert fald bare mærke en kæmpe smerte. Så der blev ringet efter en ambulance med det samme, fordi folk vidste godt, at mit fod var brækket. Jeg gjorde så ikke. Men jeg lå og blev helt bleg, og jeg hamrede mig fast til min kæreste og til min storebror, fordi jeg skulle have noget at komme ud med aggressioner med. Så jeg rev lige lidt i den ene jakke og rev i den andens lov, og jeg var hamrende sur. Men det var så svært sådan, at jeg havde lige fået mine nye fodboldstøvler. Og de har jo det her fede sokkehold-ting. Og eftersom at det var min ankel, der var brækket, så sagde de til mig, at Victor, vi bliver nødt til at trække den støvle af. Så siger jeg, okay, altså jeg har lige fået dem, og jeg har lige betalt 2.000 for dem, så de skal bare prøve på at trække den af. Men jeg kunne simpelthen mærke så meget en brændende fornemmelse, så stor en smerte, at jeg kunne simpelthen ikke holde det ud lige meget, hvad de prøvede på. Så de klippede den op. Så det er jo, det var jo super fedt. Første gang man lige får lov til at prøve støvlerne sådan rigtigt, så skal de se sådan her ud. De lugter stadig utroligt efter et år. Men ja, det var jeg utrolig ked af et år. Men det er jo desværre sådan, at jeg tænker mere på mig selv end på nogle støvler. Så ja. Men jeg bliver hentet af ambulancen, og jeg har ligget og spændt så sindssygt meget, fordi jeg har frosset lidt, og jeg har haft så mange smerter. Så da jeg får noget morfin, der bliver jeg simpelthen så træt, så jeg falder i søvn i ambulancen. Så jeg vidste ikke engang, om vi havde kørt med udrykning eller noget som helst. Jeg tror bare, det var direkte på hospitalet, stille og roligt, kørte lidt i høj fart. Men jeg kommer så frem til hospitalet, og jeg får at vide, at jeg har brækket anklen 3 steder, og skinnensbenet 2 steder. Så det var jo ikke en et lillebrud. Det var også utroligt. Det var første gang, jeg brækkede noget, så det var sådan lidt, det skal gøres med manering. Så, men jeg får at vide, at jeg skal opereres, men først skal jeg have sat min fod på plads. Så det var sådan lidt, hvor ondt kommer det til at gøre. Så, men han sagde, det skal gøres, slut færdig. Så jeg får noget morfin, og jeg tager nogle dybe vejrtrækninger, og får godt af den der morfin. Så jeg kunne mærke det sådan hele tiden sådan, og så var det sådan, så det kørte sådan hele tiden sådan der.
Men ja, det var ikke så slemt, som jeg troede. Det må jeg ærligt indrømme. Det var ikke så slemt, som jeg troede, med at få sat den på plads. Men efter jeg så har fået sat den på plads, så får jeg sådan noget gipsbandage på en måde rundt om foden. Og skal så overnatte på Hvidovre Hospital til næste morgen, hvor jeg så skal opereres. Jeg bliver så opereret i 3 timer, hvor jeg får at vide, at operationen sådan set kun skulle have taget en time. Så det var sådan lidt okay. Det var ikke stille og roligt i hvert fald. Men jeg får 10 skruer og 2 plader sat ind i min højre fod. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kan se det her. Jeg blev åbnet op her. Og her. Det er hele lange art at køre her. Så det var jo super fedt. Det var super fedt om sommerferien. Man lige kan se sådan 2 arter der. Men efter jeg så var kommet ud fra operationen, så var jeg selvfølgelig øm, og jeg var træt. Jeg kunne huske, at jeg siger til min mor, at det er i hvert fald noget af det eneste, jeg kan huske. Jeg kan huske at sige til hende, det gør ondt. Det gør sindssygt ondt. Men det er jo klart. Men jeg skal så ind til opvågning. Og jeg får så noget morfin. Og ja, det har kørt lidt rundt med Facebook med den video, jeg har lagt op. Men hvis der er nogen, der ikke har set den, så kan I lige prøve at se den her. Men har lavet det her saftevandskab? Jeg har lige sagt, gå væk. Ja. Hvad så? Nu sidder Niklas der. Så hvad? Er det okay? Ja, det 2-3 timer. Jeg sagde kun en time. Han lyver fandme. Ej, han sagde 1,5 time. Ja, løgner. Mere morfin. Nej. Det kan du ikke få, skat. Du har lige fået piller. Det er derfor, du har det saftevand her. Vil du have mere? Du ligner mormor, når du gør sådan der. Er det dejligt? Har du lidt ondt i halsen? Ja, jeg er jo ikke så fandens lækker i den her video, men jeg fik op en morfin, fordi det mente jeg skulle have, og jeg synes også selv, jeg har sagt, at jeg havde ondt. Så jeg fik op med morfin, men jeg kan ikke huske noget som helst af det. Jeg kan virkelig ikke huske noget. Mine forældre og min kæreste og min bror, de optog bare, fordi de vidste godt, at det her det ville blive sjovt. Så der kom nogle sjove ting jo. Ja, og som vi så der, så ville jeg gerne have mere morfin, åbenbart. For jeg tror, jeg åbenbart synes, at det var sjovt at have. Men ja, det var sådan lidt uheldigt. Men ja, jeg blev så udskrevet fra hospitalet 2 dage efter. Kom hjem om lørdagen. Og så lå jeg hjemme fra skole lige nu. Jeg var lige startet på 2. års på HHX, så jeg fik allerede nogle fraværstimer fra starten af året. Ikke så heldigt. Men jeg skulle så have gips på og støvle på. Gipsen skulle jeg på i 6 uger, og støvle skulle jeg have på i 4 uger. Så det var lang tid at gå rundt med krykker, men ja, du skal ikke sidde og blære mig, men jeg fik faktisk nogle store guns ud af det. Når man går så meget med krykker, så træner du armene hele tiden. Så jeg fik faktisk nogle store arme. Det var lidt fedt, lidt bonus. Så ja, men jeg skulle så igennem et langt genoptræningsforløb, og det har jeg været igennem stadig indtil nu. Jeg går stadig til fysioterapeut. Rigtig træt. Men jeg har simpelthen bare stadig så mange problemer med min fod. Jeg kan ikke løbe. Jeg kan stå på mål til fodbold. Jeg kan ikke begynde at løbe ud i marken, så kan jeg ikke gå efter træning. Så der er stadig rigtig mange problemer. Desværre. Unfortunately. Men det var alt for nu. Hvis I kunne lide videoen, så like og subscribe den. Ja, yeah! Kun hvis I har lyst. Ikke? Hvis I mener, at jeg skal snakke om nogle andre ting, så skriv det ned i kommentarfeltet, så vil jeg prøve at snakke om det. Hvis I har nogle problemer, og hvis der skal snakkes om nogle andre ting, skriv det ned. Jeg prøver. Ikke? Men tusind tak for nu. Vi ses.